Hej, jeg hedder Helena, og jeg arbejder her hos Aarhus Osteopati. Jeg arbejder ude i vores afdeling, der ligger i Valby. Jeg går på osteopatuddannelsen på tredje år og er lige startet herude hos Aarhus Osteopati. Da jeg lige er startet, vil jeg rigtig gerne uddelegere 3 gratis behandlinger til 3 forskellige personer derude. Så det kan være, det er dig, der har en gammel skade eller en nyopstået skade, du gerne vil behandles for. I så fald er du velkommen til at gøre opmærksom på dig selv her i kommentarsporet. Det kan også være, at du kender nogen, der vil have godt af noget behandling. Og i så fald er du meget velkommen til at dele det her opslag, så vi sammen kan finde de rette personer til at modtage noget behandling. Det var alt, jeg havde for i dag. Vi ses ude i klinikken.